Allan først en fantastisk dag. En rigtig dejlig dag. Jeg kan lige sige, at U17 vandt en stor turnering i Frankrig. Man over Malaga og Brøndhed og vinder over Red Bull Ghana i finalen, så er rigtig, rigtig stærkt. Og så går vi ind på den her måde og vinder den sidste kamp i turneringen, som er en stor præstation. Rigtig, rigtig stor præstation. Jeg synes, jeg har lige også sagt, at den præstation, vi har lavet den her sæson, hvis man kigger på, som vi jo altid gør, kigger på præstationen, så er det på mange måder mindst lige så flot af alle mand, hele gruppen her, som sidste år. Sidste år kom vi, havde 1 point i 3 kampe og kom sådan stille og roligt med. Der var ingen, der indstillede sig særlig meget på os og kom lidt bagfra. Den her sæson, der er vi mestre. Helt vildt fra starten af, som holdet de indstiller sig på den måde, vi spiller på. Vi spiller Champions League. Som jeg også siger, nogle underlige spilterminer her og der undervejs i turneringen. Lige pludselig spiller vi 4 kampe i påsken på 10 dage. Det første hold i historien, der har gjort det. Har nogle udskiftninger og spiller med 5 eller 6 U19 spillere i løbet af det her forår. I dag har vi 8 med. Nogle helt, helt mange udfordringer. Alle mand har arbejdet stenhårdt og har gjort en helt perfekt sæson. Det eneste irriterer os, det er selvfølgelig de der 3 kampe i CK. Det kunne have været sjovt, hvis vi havde arbejdet med en anden. Men vi har noget at sigte efter, og vi kan være så stolte af vores præstation. Vi kan være så stolte over den måde, vi arbejder på hver dag. Vi er så stolte over, at vi giver en by endnu en dag, endnu en gang i dag til Mikkel. Og Mikkel. Men stor præstation, drenge. I har fortjent så meget ros. I har fortjent så meget ros for at arbejde hårdt for sagen. Jeg viste endnu en gang i dag, at det er godt med den struktur, der er, men I arbejder satan ned igen. Og den kamp i dag, vi forsøgte noget nyt i nye positioner. Og for at hedde sejren hjem, rigtig flot første halvleg, så hænger vi i anden halvleg og gør, hvad vi kan. Alle mænd arbejder benhårdt. Med en kraftedemand fornøjelse at gå på. Hvile med en ferie, eller med en ferie med en sejr. Det er rigtig vigtigt at komme i gang, eller at slutte den af med en sejr. Der er en del af jer, der fortsætter nu med landshold, og det betyder, at jeres sæson bliver et par uger længere, kommer lidt senere tilbage. Men I skal jo vide også, at vi starter den, når vi starter med den første turneringskamp, så spiller vi 3 Superliga-kampe og 2 Champions League-kampe, knald eller fald. Selvfølgelig med en anden runde, men altså 5 kampe i løbet af de første uger. Så der er ikke så meget tid til at falde alt for langt tilbage. Det er tiden til at forberede sig på det, der sker, fordi det er kraftigt med en spændende start, vi skal i gang med. Så sørg for at gøre jeres bedste, og så selvfølgelig nyde aften i aften og nyde de næste stykke tid. En fantastisk præstation, og kæmpe ro til jer alle sammen. Så en fantastisk sæson. Det skal synes. Der skal synes igen. Det bliver godt gået. Vamos ahí. 1, 2, 3, ¡Vamos!